Hej piger. I har lige spillet 3-3 mod Balle. Hvordan synes I kampen gik? Jamen, vi starter lidt skidt ud, fordi at vi spiller lidt uvant, og det er super nederen, men vi får sådan rimelig hurtigt styr på det og får scoret et mål. Så går det lidt ned ad bakke, og så får vi ikke stået tæt nok på manden, og så får de scoret 2 mål. Det er selvfølgelig super nederen, men vi kommer rigtig godt tilbage i anden halvleg, og der får vi sådan kom på gear. Så I synes sådan generelt, I gjorde en god indsats? Specielt anden halvleg synes jeg, vi kommer godt. Vi har lavet gode vendinger. Sara, hun scorede en rigtig godt mål. Sidste spørgsmål her. Hvem af pigerne er bedst på et dansegulv? Nej. Ja, Maria gør det også godt med nogle unga-lunga-dans. Okay. Ej, jeg tror Helskov måske. Helskov, ja. Ja. Okay, tak skal I have.